du har rigtig mange gode muligheder, specielt her i Horsens. Nogle af de muligheder, du kan få, jamen det er blandt andet via studerende, og en anden mulighed, du kan kunne få, det er ved fastansættelse eller på den ordinære jobs. Hvis vi kigger først på den første, jamen så kan man sige, at ved studerende, der er både muligheder for at få studiejobs, der er mulighed for projektarbejder, der er mulighed for praktik, og der er mulighed for at komme ud med en konkret case, som de studerende så kan løse. Hvis du kigger på den anden side, ja, så er det jo, som jeg sagde, ordinære jobs, men det kan også være virksomhedspraktik, det kan være løntilskud eller andre forskellige ordninger. Det vigtigste for os er, at vi tager udgangspunkt i dine behov og der, hvor du gerne vil hen. Derfor, ja, så synes jeg, at du skal komme ned til mig, og så tager vi en snak om tingene. Jeg er sikker på, at vi vil finde den rigtige løsning til dig, og jeg er også sikker på, at du kan rykke dig den vej, du gerne vil med vores hjælp.